Åh, ja. Velkommen til, venner. Det er simpelthen endnu en video her på Paddleboard Mommes ekstra kanal. Jamen altså, prøv at se udsigten. Det her, det bliver ikke bedre, Momme. Det gør det simpelthen ikke. Vi er kommet på resort. Det skal lyde så fornemt. Hernede på Maldiverne. Og et resort hernede på Maldiverne, det betyder simpelthen, at det er en hel bounty ø, hvor der kun er et hotel på, et resort på. Så man har simpelthen en hel ø for sig selv, når man er på det resort. Men I har garanteret allerede set resortet, for I har garanteret set de andre videoer, som vi har lagt op over på vores main kanal, hvor vi altså har lagt tre videoer op herfra, ja. Ja, lige præcis, og vi håber, I har set dem. Men vi tænker også lige her på ekstra kanalen, vil vi give jer en lille rundtur, så I kan se, hvad der foregår på sådan et resort her, hvordan det ser ud lidt behind the scenes, kan man sige, eller egentlig bare en rundtur herpå. Det er lidt ligesom mig, fordi at på main-kanalen, der kommer I kun til at se få klip rundt omkring fra resortet. Nu vil vi i stedet for bare tage jer helt rundt omkring, og så kommer vi ikke til at klippe så meget i det. Men tværtimod, så starter vi altså her på havnen, hvor alle simpelthen ankommer i det, de ankommer her til Kanduma, som jeg vidste engang tror øen hedder. Ja, det står lige der. Kanduma Maldives, an EHG Hotel Holiday Inn Resort. Altså hotellet, det hedder Holiday Inn Resort Kanduma Maldives. Og det er, altså det er et af de mere budgetvenlige resorter, kan man sige, men alligevel så betaler vi 3.000 kroner per nat med all inclusive. Men man bliver altså hentet her af en golfvogn, og så bliver man simpelthen kørt lige rundt omkring hernede omkring hjørnet, og så hen til receptionen. Øen i alt, den tager var det 10 minutter. Der er 1,5 kilometer rundt omkring hele øen, hvis man skal gå i sådan en rundkreds langs stranden. Så jeg tror, altså det er også en rimelig stor ø faktisk, i forhold til det sådan et resort. Men nu går vi altså lige her igen. Vi beklager simpelthen blæsten, hvis lyden den skulle være så dårlig. Det er GoPro Hero 9 Black, vi filmer på. Og der er altså ikke en tilhørende mikrofon her til, som vi har sat på. Så det er bare den helt almindelige mikrofon. Men nu går vi her og prøver lige en gang at se havet også. Lige hurtigt, så vil vi faktisk nævne, at den anden ø, vi var på, inden vi kom her til Kanduma, det var Mafushi. Og det er den, der ligger derude i baggrunden, hvis I godt kan se den. Man kan vist lige skimpe den. Det er godt nok utroligt, så tæt de ligger på hinanden. Der er vist kun 1,5 kilometer eller sådan noget. Men det koster alligevel 300 kroner for at blive sejlet hertil derfra. Men det er også et godt trick, fordi hvis man så både gerne vil have en resortoplevelse og også en lokal ø, så kan det godt betale sig at både tage Mafushi og Kanduma, fordi de ligger så tæt på hinanden. Altså der blæser virkelig meget herude, men det her det er sådan en gangbro, man kommer kørende over. Og så er havnen lige derude, vi kommer fra, og så kommer man altså ind på selve øen. Og jeg kan godt love jer, for første gang vi kørte over den bro her og så stranden, der blev vi overrasket, pænt udsagt. Mildest talt forelsket, det må jeg simpelthen sige. Men der blæser altså slet heller ikke så meget ind på øen. Nu kunne I se, det der det var et helt åbent område der. Men receptionen, Momme, den har vi lige derhenne. Lige herhen, og det er herinde, de opkræver Skies. Det er Skies. Luksus, som de siger selv hernede. De er meget, meget vilde med at sige det der. Luksus! Simpelthen på grund af, at de får så mange penge fra deres turister og gæster. Lad os lige hurtigt gå en tur ind gennem receptionen, så kan I bare lige lynhurtigt se, hvordan sulen det ser ud. Vi kommer ind her. Rigtig, rigtig fint. Så til venstre der har vi skranken og det hele, og så har vi så hele lobbyen, som der også er her. Nu er der ikke så mange mennesker på grund af corona. Vi kan lige fortsætte lidt igennem her. Det er her, hvor man bliver placeret, og så lige får en lille drink med det, man kommer. Simpelthen og taget og skulle underskrive diverse papirer. Og prøv at se, det er det første loungeområde, det har vi lige her. Så kan vi gå ud herhen. Og hvad er det, der er her, Momme? Nu optager vi jo videoen forholdsvis tidligere om morgenen. Jamen, der er morgenmadsbuffeten, aftensmadsbuffeten og altså det er restauranterne, er det, jeg prøver at sige. Det derhen, det er så lækkert. Vi har lige fået morgenmad for en halv time siden. Det var så spitsen klasse, Momme. Skal vi ikke næsten gå lige hernede omkring? Jo, lad os gå ned til stranden. Fordi herhen, det er også der, hvor man har play-området, hvor man både kan spille bordtennis, noget bordfodbold, hvad det hedder, sådan noget bordtennisfodbold, jeg kan ikke huske det. Bordfodbold. Bordfodbold, og så er der også noget pool der. Og der er en bar dernede, Momme, vi har jo all inclusive, så det er simpelthen frit valg fra alle hylder i alle barer. Og jeg bliver nødt til at sige, at hvis man skal være på sådan en resortø her, all inclusive, det er bare must. Altså det er virkelig must. Ja, det er vigtigt, at vi stiller det. Okay, måske den første dag, der kan I godt undvære, hvis I gerne gider at spare penge, men det var så underligt, hvorfor delen man skulle undvære den første dag. Momme og vi levede af en havregryn, og hvad var ellers, nogle kopnudler, koppasta, altså, den første dag. Så en normal hovedret, hvis man ikke har all inclusive, så koster en normal ret, en pasta, et bolognese for eksempel, koster over 150 danske kroner. Det er helt vildt. Det er fuldstændig sindssygt. Det er latterlige priser. Men her har vi poolen. Den her pool her, den er kæmpe stor.
Altså, den er åndssvagt stor. Prøv lige at se, hvor lækker den er. Jamen, og det fedeste ved den, jeg kan godt lide det der med, så er der sådan nogle lag. Altså, det ser faktisk rimelig fedt ud. Og så føles det også, som om der er en masse forskellige pools, selvom det egentlig bare hænger sammen det hele. Ej, mom, vil du ikke lige tage min klipklap, så prøver jeg lige hurtigt at gå ud i poolen. Altså, nu har jeg også badebukser på. Jeg er simpelthen så heldig, at jeg lige kan gå en tur ud. Prøv at se her. Ej, hvor er det lækkert, det her, venner. Hvor er det dog nok engang lækkert, man bare kan gå her. Den er så meget for dybden, den er meget forskellig alle steder. Nu ved jeg ikke engang, hvor dybt der er her. Ej, hvor er der dybt her, hvor er der dybt her. Hvor er der dybt her. Prøv lige at se her, venner. Vi prøver lige at dreje GoPro'et lidt ned, så I måske kan se det lidt bedre. Ej, hvor er det lækkert, det her. Det her, det er jo ren og skær luksus. Hele poolen har vi altså her. Og så derude bliver det lidt dybere, der gider jeg ikke ud nu, fordi så kommer GoPro under vand. Og hvis GoPro kommer under vand, så kommer mikrofonen nok til at drille lidt. Så skal jeg stå og puste den i den, for at alt vandet kommer ud derfra. Men altså, venner, mamma han er lige der, og prøv lige at overveje det her. Lad os lige gå herover. Der er faktisk lige noget sjovt, vi skal se. Jamen, jeg går lige og nyder. Mamma, hvor er mine klipklapper hen? Jamen, mine, de ligger derovre. Jamen, så skal du jo tilbage og hente dem, når jeg så kommer til at gå videre. Ja, nej, fordi jeg tænker, at det kunne være, at man skal op i receptionen og spørge, om de gad at køre sig ned i en golfvogn. Kom tættere på, min ven. Ej, prøv nu lige at se, hvor skønt det er her. Jeg står her og hygger mig. Må jeg prøve lige at begynde at læse op. Jeg kravler stille og roligt. Det er ikke fordi, jeg gider, fordi jeg nyder godt nok lige vandet her. Det må jeg skulle sige. Begynd at råbe, mamme. Ja, men det er simpelthen et skilt, de har sat op på stranden her, hvor man kan se alle de giftige og farlige dyr, som er her nede på Maldiverne. Og, altså, når man lige ser det første gang, så får man det godt lidt af et chok, fordi der er ikke det, der ikke kan dræbe en hernede. Der er stingrays, der er serpentsvin. Så er der stonefish, stenfisk, så står der er sådan nogle tårne søstjerner, altså søstjerne med tårne på, en triggerfish, som vi kender den, en dragefisk hedder det vist på dansk, løvefisk, ja jeg ved det ikke, lionfish, og de her muræner. Altså, ja, det er dyr, som jeg ikke kan lide, fy for saten. Jeg skal op i vandet igen, venner. Jeg tager vandvejen derhen, og derhen der har vi altså vandsportsaktivitet, og jeg går altså bare her langs. Prøv lige at se, hvor skønt det er, venner. Lad mig lige pege GoPro lidt ned ad. Ej. Så kan man sgu bare gå her og nyde livet. Næsten ingen mennesker. Vi har det hele for os selv. Det er så skønt. Og så herovre, poolsengen, man kan ligge. Der er et lille bord til. Og... ej, det ligner faktisk en smile. Hvad er det? Det er sgu da smart. To øjne og en mund. Bare siger det så. Ja. Jamen, så fik jeg også set en smile i dag, venner. Det er luksus, det er ren og skær luksus. Så kan man ligge her og gå op i baren, hen til det drink, bare ligge og nyde livet. Og det skal man ned og med også til den pris, man betaler for at være sådan et sted her. Ja, der er folk, der er sgu nogen, der spiser mere end andre her på resortet. Ej, nu håber jeg godt, at de kan køre sig til en golfvogn. Skal de kunne? Altså, det er bare det, man tænker på, når man tænker på Maldiverne. Det er rige mennesker, der bliver kørt rundt i golfvogn. Vi mennesker. Er ikke rige, men vi bliver kørt rundt. Jeg er rig. Jeg har skejs i lommen. Så nu skal mamma ind og spørge, om vi godt lige kunne få en golfvogn til at blive kørt ned. Hvis der er golfkarren til Water Villas, maybe. Ej, det er selvfølgelig også lidt. Fordi alle de er selvfølgelig også om morgenmaden lige nu og står og hjælper til og sådan noget. De siger, at man kan godt blive kørt rundt, men kun når der er en ledig selvfølgelig. Der er masser af ledig. De har 4-5 her på hele øen. Oh, thank you so much. Ja, ja. Jamen, det vil han gerne køre sig ned. Selvfølgelig vil han gerne det. Jamen, luksus. Så skal vi bare lige gå ud og vente herude. Luksus! Og så kommer der altså en golfvogn til os lige om lidt, venner. Det er også noget underligt noget at gå rundt og spørge, om de vil køre ind rundt på øen, når man bare har sagt, altså vi har jo ben, vi kan jo godt gå. Men det er jo ikke det, vi betaler for. Hvad er det, vi betaler for her? Det har vi snakket om mange gange. Det er servicen. Og at han skal rives ud af receptionen. Han skal rives ud af sin daglige hverdag. Så nu kan man høre golfvognen, den der sat i backmode derovre, fordi den biber sådan der, og så bakker han ud, og så kommer han her. Jamen venner, jeg elsker at køre i golfvognen. Jamen det er seriøst. Jamen det er det fedeste. Det er livet. Jeg spiller bare ikke selv golf. Nej, det gør jeg heller ikke. Så det er derfor, vi ikke kører det normalt. Så kommer han. Nu kommer han delen bare med golfvognen. Jamen, ej, hvor er det fornemt. Thank you very much, my friend. So how's your stand? Really, really good. It's so nice here, yeah. Enjoying the stand, huh? Yeah, a lot. Og nu kan I så se her, venner, jamen vi kører stille og roligt. Nu får I lige hele turen ned til mamma og vores hus, eller det vil sige, der hvor vi boede for nogle dage siden, ned i Water Bungalowen. Rigtig, rigtig, rigtig fint altså. Ikke noget, man brokker sig over. Ej, hatterdag, og der kører vi igen forbi receptionen. Han kører lidt rundt her, han giver den noget gas, og det er det, jeg bare godt kan lide. Vi trækker ham ud af receptionen, for at han kan køre os herned. Men det er jo det, vi betaler for, det skal man huske på, venner. Og nu giver han den sådan noget gas. Det er unormalt at køre og snakke i telefon samtidig. Ja, ja, så kører vi lige her. Stille og roligt, venner. Der er et godt stykke dernede. Og som I også kan se her på en, så er det meget, meget frodigt, og det er rigtig, rigtig hyggeligt. Stille og roligt atmosfære, masser af træer, masser af dyr, og så er der bare god stemning.
Der er ikke så mange russere, som vi oplevede på Zanzibar, og det er faktisk det del skønt nok, fordi de russere der, de kunne skisse noget, men godt nok godt lide alkohol. Det oplevede i hvert fald der selv. Hello! Og så vinker vi også til folk, simpelthen på grund af, at vi kender folk, fordi vi kun har været her i 2 dage. Hello. Ej, nu kan jeg gerne bladene, de lige har farvet op. Jamen, det er dejligt, det er befriende, det er rart, og prøv at se, der går der også nogen. Det er ren luksusvinder, og nu kommer vi ned til waterbungalowen, og der kommer der også en. Hello. Ja, jeg siger altså godmorgen alle sammen, og der er simpelthen andre, der lige er ankommet. Thank you very much, my friend. Thank you so, so nice. Nice, thank you. Jamen, så venner, nu kan I lige hurtigt komme ud og se det her, men det har jeg garanteret også set på grund af, at I har set vores andre vlogs. Hvis I ikke har set det her, så kommer der lige et kort heroppe i hjørnet, vi kan klikke på, hvor vi havde nat i en af de her waterbungalows. Altså, det her, det er det ultimative, når man tænker om Maldiverne. Waterbungalows. Jamen, det er det fedeste, det her. Ja, virkelig, virkelig, virkelig skønt, venner. Altså, man, der falder sådan en dyb ro ned over en. Man går bare her i sine egne tanker, slapper af, bliver næsten så døsig, at man ikke kan holde øjnene åbne mere og får bare helt lyst til at sove, simpelthen på grund af, at det er så lækkert. Prøv en gang lige at se. Det er jo sygt, det her, venner. Amen. Ja, altså, ej, prøv at se der. De tager også ens bagage. Det kunne bare ikke blive meget, meget, meget bedre. Jamen, luksuriøst, det må man godt nok sige. Ja, vandet også. Det er jo helt åndssvagt. Prøv lige, altså det er så klart, som vi aldrig nogensinde har set det. Det er mere klart end vores drikkevand derhjemme. Men der er godt nok, altså der er virkelig lavvand i dag i forhold til, prøv at se derude. Prøv at se, hvor langt det er nede. Det der, det plejer at være. Nej, der er altid så lavvandet. Nå, okay. Ja, okay, fair nok. Jeg tror sgu, der er lavvandet hver dag, B. Ja, det kan godt være. Og så er der også højvandet hver dag. Det, ej, der er godt nok lækkert her, venner. Wow, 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 siger jeg bare. Altså, det her, det kan sgu godt anbefales. Det er skønt. Jamen, om jeg gider, vi går helt ud. Ej, der ligger nemlig lige en suite herude for enden, skal se. Ja, og så slutter vi også videoen derude. Det var den, vi havde. Ja, det er den der. Ej, den er i gang med at blive gjort ren, den der nu. Ej, det var derinde, vi boede for 2 dage siden. Og nu står der sådan en stor, fed rengøringsspand foran os. Ej, hvor er det fint, mand. Hvor er det fint. Altså, det er fordi, de er stadig i gang med at gøre rent efter os 2 dage senere, fordi vi svinede så meget. Men jeg vil bare lige sige, at en nat i sådan en water villa her, er det jo egentlig koster. Vi gav 3.000 danske kroner for én nat med kun morgenmad for 2 personer. Én nat, det kan vi lige holde til, men overvej, hvis man skal have en uge eller sådan noget hernede. Det, altså, det er vanvittigt dyrt. Det er mange penge. Rigtig mange penge. Det er endda nogle af de billigste waterbungalows, man kan finde under corona, så det også burde være billigere, fordi det ikke er højsæsonen. Det er vanvittigt dyrt på Maldiverne. Men til gengæld vil jeg sige, at det er også et af de steder, der lever op til hypen. Altså, det er så fedt, som det ser ud på billederne. Og prøv lige at overveje. Den villa her. Det er luksuspalæet ude i vandet. Jamen, det der, det var også faktisk planen, vi gerne ville have haft det. Men i og med, det var booket den ene nat, hvor vi skulle være herude, så kunne vi ikke få det. Og der er altså kun sådan en stor waterbungalow der. Og venner, hvis I endnu ikke kan like og subscribe, så skynd jer lige ned og gør det. Det vil betyde sindssygt meget. Mamma, vi vil sætte så utrolig stor pris på det. Tusind tak. Ej, nu er vi kommet herud. Det er jo åndssvagt, det her. What the hell? Altså, undskyld mig lige. Jamen, der er ikke mig at sige. Wow. Så kan man bare gå derned, så lige at sætte sig, og så døbe sig. Det er luksus, altså. Det er helt skændt, det her. Altså, ja. Ja, amen. Ej, hvor er der lækkert herude. Altså, som I virkelig. Jamen, der er altså et fly deroppe. Kan I se det, venner? Kan I se det? Ej, det er sgu nok lidt bedte. Ej, og der er nogen derude og sejle i kajak der. Ej, hvor er det smukt, mand. Hold nu, kælderen lukket, altså. Her. Man skal så heller ikke lige falde ned herfra. For som I kan se, så er der meget, meget lavvand. Og så vil man eddermame med slå sine fusser på de store sten der. Ja. Det kan mine fusser ikke holde til. Nu vil skisse ned med lige komme ned for enden af waterbungalowsene igen her, som I kan se. Og nu vil vi altså lige hurtigt gå langs stranden hen til vores egen bitte hytte, som ligger 50 meter herhen. Og her er det altså faktisk virkelig, virkelig også skønt. Jeg synes virkelig, det kan noget være især både at bo i en waterbungalow, men også i sådan en strandvilla beach her igen. Der er nogle flere skilte. Nej, okay, der springer vi over den her gang. Skide skilte, mand. Ej, man prøver lige at se vandet. Wow. Det må vi ikke set før. Ej, og så, ej, der sidder så også nogen deroppe. Nu skal vi ikke stå og filme direkte ind i deres hus. Det er meget underlig jargon. Ej, prøv lige. De er dem der. De er godt nok også fine. Dem kan jeg så også godt lide. Jamen, mamma, jeg tror også, vi skal tilbage hertil. Jamen, det skal vi helt klart. Men jeg vil så sige, at hvis I lige skal have et lille advice fra Kasper Momme her, så hvis man skal ud sådan et sted her og gerne vil have en nat i en watervilla, og kun har råd til en nat ligesom os, så vil jeg sige, at læg den nat som det første, fordi så får man ligesom det chok, når man ankommer og bliver kørt direkte ned i en watervilla. Jeg tror, det er lidt noget andet, hvis man har været her 6 dage i forvejen, og så den sidste nat skal man have derude, fordi så har du ligesom... Ja, så har det chok måske lige lagt sig en smule, og så er det kun en lille smule federe.
Hvorimod, hvis det er det allerførste, man kommer til, bum! Og så rammer man bare direkte ud i en rollerbiller. Men altså venner, nu er vi her. Ej, da. Må, men vi har hytte nummer 85, venner, så hvis der er andre af jer, der skal komme herned, find hytte nummer 85. Lige gå ind og se, om vi stadig er her. Det kan jo godt være. Ej, da. Hængekøj ud foran. Jamen altså, det ser luksuriøst ud. Mamma, gider vi vise huset, for det har de jo også set i en anden video. Det behøves vi ikke, men altså, det er også virkelig fint det her. Det her det er også helt, helt fint. Jeg vil sige, når man lige har været her, det gør ikke... Altså jo, det er federe at bo i en watervilla selvfølgelig. Men det gør ikke så meget, om man bor herinde eller derude. Altså, det, ej, det er jeg sgu også lidt glad. En nat, det er nok derude. Det er fint nok. Ja, ved du hvad, så skal man heller ikke gå hele vejen ud til waterbungalowen. For selvom man bliver kørt derned, skal man altså lige gå det sidste stykke derud. Men mamma, skal vi ikke næsten bare lige gå ned og så slutte den her video ned på stranden? Så får I lige hurtigt af stranden at se os. Lad os tage herhen til venstre. Det er også der, hvor vi har fået skudt nogle sindssyge Instagram-billeder. Så hvis du endnu ikke skulle følge os ind på Instagram, så skynd dig ned i beskrivelsen, hvor der er direkte link ind til vores fælles Instagram og vores to private. Og så smid dig lige et follow, fordi der kommer rigtig, rigtig, rigtig mange. Der løber en krab ned, men der kommer rigtig, rigtig, rigtig mange rejsebilleder op. Ej, prøv lige at se, så lavvand det var. Altså i går, da jeg var her, der var der vand helt herop til, da vi også fik skudt billeder. Det kan I også se på Instagram, hvor højt vandet var. Og så er der så fyldt med krabber og stingrays hernede. Prøv lige at se. Og så er det altså bare, det begynder at gå stærkt med, at der bliver dybt lige her. Der bliver rigtig, rigtig dybt lynhurtigt. Men det er igen, det er sådan en lille bugt her, der så er spærret af. Så der er ikke noget strøm eller noget som helst lige her. Det er det lækreste i verden, det her. Lækreste sted i verden, vil jeg sige. Okay, måske kan man godt finde nogle dyre resorter, men Maldiverne, det kan jeg 100% anbefale. Det må det altså sige. Amen, altså venner, den her udsigt her, den er da fantastisk lige at slutte af med. Så tusind tak, fordi I har set med. Det har været en fornøjelse. Endnu en gang vil jeg lige hurtigt pointere. Glem ikke at like, hvis du ikke har gjort det endnu. Og hvis du ikke har subscribet til den her ekstra kanal eller vores main channel, så skynd dig ned og så gør det, fordi det vil du i hvert fald sætte stor pris på, det ved jeg. Og det vil vi også sætte stort pris på. En helt sindssygt meget pris på. Og ja, ellers så er der vist ikke så meget andet at sige end, okay, vi siger ikke adios på den her kanal, men ja, vi ses i vores næste video. Vi håber, I kunne lide den her rundtur. Skriv, hvor vi skal tage hen i verden, ned i kommentarfeltet, hvor vi skal vise frem næste gang. Og ellers ja, så ses vi bare i næste video.